Jeg husker, at Norge kom til mig og sagde, at Mathias, nu er, det, nu er det ikke muligt for mig at spille det mere. Der er jeg nødt til at sætte det på bænken. Og nu kan jeg byde velkommen til et interview, som jeg har glædet mig rigtig, rigtig, rigtig meget til at lave. Det er sådan, at øh, vi har jo alle sammen vores, øh, vores helte, øh, når vi er børn og ligesom forelsker os i fodbold. Og for mig, så var det øh, så var det Mathias Jonsson, der var min første øh, første held, og som, øh, som virkelig øh, var med til at gøre, at jeg øh, forelskede mig i Brøndby. Så velkommen til, Mathias. Mange tak. Tak, fordi du har lyst til at være med. Jamen selvfølgelig. Jeg, jeg snakker gerne øh, fodbold, og især Brøndby. En... Nu er det nu noget siden, men jeg, jeg prøver folk... Og... Du så med så godt det går, så jeg har jo sådan gode minder fra, fra den tiden der, uh, even om det var lang tid siden. Så. Og vi, uh, vi skal nok komme igennem det, uh, det hele i yeah. dag, uh, håber jeg. <laughs> uh, Mathias, først og fremmest, da jeg sad og forberedte mig til det her interview, uh, så jeg kan jo huske på min første Brøndby-trøje, hvor jeg havde dit navn på. der stod der jo med et S. Mm -hmm. uh, når vi har skrevet sammen, så kan jeg se der står Jonsson med to S'er, din søn hedder også, Jonsson med to S'er. Og det er sådan lidt æ, forskelligt, når man når man googler gamle artikler og så videre. Altså, æ, har du har du en forklaring på det? Nej, men det har jeg vel ikke. Men æ, den eneste forklaring jeg har er vel sådan at få et, et Jonsson som S' er ikke er så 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 vanligt som, som med, med to S'er, så det er vel derfra. Og så når jeg sluttede stoppe eller at spille fodbold, så så blev det sådan. Jeg, jeg har to S i mit pass, så det er mit rigtige navn, men så et S det med sådan, Det skal ikke sammenligne det med med nogen af de brasilianske spillere, som som Sico eller Ronaldinho, men men, <laughs> men det ligner med noget som med et navn, man, som jeg havde når, når jeg, jeg spillede fodbold. Så det er det eneste forklaring jeg har, at det var lidt sjovt show at have et navn, som var Lidt mere anderledes end, end Jon, som er til OS. Okay, så det var ikke... Jeg sad og tænkte, havde, om Brøndby havde lavet en fejl på den første trøje, og så var det bare blevet sådan. <laughs> ligesom. Det var ikke det. Var Nej, sådan var det Nej. ikke. Nej. Okay, det er lidt mere ligesom, jeg hedder æh, rigtigt æh, Sofie med Z, faktisk mm. også for at være lidt, æh, lidt speciel. Nu, yeah. nu er jeg gået, gået tilbage til S. For, ja, altså, ja, specielt det går Ja. men det, det, skulle, jeg bare lige have, have vejen. Så altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive i det her interview, om jeg skal bare køre med 1S eller 2S, så det bestemmer du. Ja, det. ja det, så, så kører vi med 1 så jo. Så. Det er en ja, det gør vi. Så, ja. Ja. Mm. Nå, øh, Mathias, som sagt, det er ret stort for mig at, øh, at interviewe dig, fordi du har haft en, en helt Helt, helt særlig indvirkning på mit øh, forhold til, øh, til fodbold og til Brøndby. Øh, men kan du ikke lige forklare os, hvor, hvor er du henne i dag? Ja, i dag så, så bor jeg i, i Stockholm øh, med min familie og øh, stadigvæk min kone Marlin. og har en søn, som bor hjemme i Malte, som nu er 17 år, og så har vi Melke, som øh, Um, som nu er 21 og bor i Skåne og spiller fodbold i Landskrona. Um, og Melke har jo den, som, som er, var med i, i, København og i Brømbe og, og, i Danmark i og inden vi flyttede til, til, England og Norwich, så han fik et par, par år i, i København. Um, så han, uh, han er det den, som, som, som har sammen med mig, der har en følelse for, for, for Brømbe som klub. Uh, så so. Jeg uh, arbejder i dag. Jeg har en, uh, et, et bolag her i Stockholm, uh, som vi, vi uh, indom uh, rekruttering og bemænding af, af folk uh, så, uh, sen halvanden år tilbage. Og jeg har jobbet med, med forskellige ting. Jeg stoppede vi at spille fodbold uh, 2011 i 2011 i Djurgården og har haft sådan forskellige ting med IT og Uh, finance, og så er jeg nu i, i det her. Og ja, jeg har et godt liv i Stockholm, men selvfølgelig. Uh, København og Danmark uh, kommer altid være sådan en speciel plads for, for mig og min familie. Så, så vi, uh, vi er der no, nogle gange imellem, så sådan er det jo. Hvordan, uh, hvordan med fodbold? Er du stadigvæk uh, tilknyttet fodboldverdenen på en eller anden måde? Jo, men det er jeg. Nu sitter jeg i bestyrelsen her i, i Djurgården fotboll. så det, den er sån, ikke dagligdags, men, men, men det selvfølgelig så, så er jeg titt på, på Djurgården som, som klubb. og vi holder en møde en, gang i måneden så vi ses tit. Men jeg har også min, min, min uh, baggrund som fodboldspiller og, og, og især måske afsluttet karrieren med de sidste 5-6 år i, i så, så, selvfølgelig, og jeg har den, det, det samme sportschef og øh, uh, CFO'en er det samme som når jeg spiller, så det er tilbage i klubben siden sådan nogle år tilbage, næsten 10 år tilbage, tror jeg. Så selvfølgelig har jeg en speciel kontakt om følelse for, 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 den klubben, fordi det er mange af de gamle, som når jeg, jeg afslutter min karriere, som, som, som jeg siger, er tilbage i klubben igen efter nogle år øh, bedtfald. Så, så er det er klart, jeg, jeg, har et, øh, et godt, øh, en, en god relation til, til både personalet, men også klubben her i Stockholm. Ja som øh, som lytter af den her podcast eller hvis man ser den på video så, så kan man jo nok høre at du stadigvæk øh, du taler lidt dansk. Du gør det lidt nemmere for os. Øh, men øh, men jeg kan huske da du spillede i Brøndby, der talte du jo nærmest øh, rigsdansk. Øh, men du har du har du har, altså, du har ikke helt lagt du har ikke nej, helt lagt hej, det væk nej, det. er helt. Åh, øh, prøver stadigvæk at have nogle øh, nogle kunde også som jeg så øh, en gang med få for at snakke lidt dansk, som, som, jeg synes, uh, ja, men det, det er dejligt at komme tilbage til det, så, uh, men ligesom du siger, så det er nogle år siden, som jeg både i København og spiller for Bombi, så, det er klart, jeg har, uh, jeg er ikke så, så god til det i dag, som jeg var der, så, sådan var det jo. men, men også, det, var også et, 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 et set, en måde for mig at, at komme ind i, både i holdet, men også i, i København og i Danmark, og at blive mere med dansk, øh, så det var et, I mean, ikke nemt, det er ikke, <laughs> ikke nemt at snakke dansk, men øh, så i starten var det meget engelsk, men øh, sen, sen går det fint, Var man øh, ja, det, over på det, så så går det fint. Ja, mm. øhm, Mathias, hvis vi lige holder fast i, i Djurgården, altså din, øh, din relation til, til klubben nu, øh, så øh, kunne du jo se din søn, Melker. Øh, skrev under på sin første prof, inden han skiftede til Landskrona. Til mm -hmm. øh, hvordan var det for dig at stå på sidelinjen og, og, og se det? Jamen selvfølgelig er det meget, meget specielt at se sin søn også skrive under på den klubben, som, øh, som man elsker. Øh, og har haft en lang karriere og, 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 stadigvæk har en, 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 en relation til i dag, så selvfølgelig var det specielt. Men også, uh, nu er Melke, uh, han er forsvarsspiller, og uh, så, den det er en anden type af, uh, uh, af, af... spil, som han, han har brug for, og selvfølgelig vi snakker meget, meget fodbold, ham og jeg, men uh, han, også, uh, han, vil, han vil gerne uh, gøre det på sin måde, så når han har lyst til at snakke fodbold, så gør vi det. Når han ikke har lyst, så, så gør vi ikke det. for han også, han vil gerne, som jeg sagde, han vil, han vil gerne gøre den her rejse selv og blive en, en, god fodboldspiller. Ikke bare for at han har haft en, en, far, som har spillet fodbold, utan han vil, gerne prøve selv. Så det er fint, synes jeg. Ja, det lyder som et godt udgangspunkt. Yeah. Hvordan, nu er det jo lang eller jeg ja, undskyld, men det er det jo. Det er jo mange år siden, du selv skrev under på din første mm. uh, professionelle kontrakt. Hvordan ser du, fodboldverden har udviklet sig uh, fra den gang og så til, til nu den fodboldverden, din søn er en del af? Ja, er en stor forskel selvfølgelig. Det er også med, med hensyn til uh, ikke bare det, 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 fodboldmæssige. Altså, fodbold i dag spiller jo... Altså, du som spiller i dag er nødt til at være meget, meget mere professionel og uh, selvfølgelig som, som alt, alt det sker i vores uh, samfund, så er det også, at fodbolden går også fremad selvfølgelig. men uh, det er også det kommersielle, uh, de pengene som er i, i fodbolden i dag, er jo også uh, uh, specielt. Uh, men det er også med det kommersielle kommer også det med, med agenter og, og alt det omkring der, så det, det er stor forskel på, på det. Når jeg spillede, så var vi, tit man på Sverige, så, så var det måske 10-15 svenske agenter. Jeg havde brugt nogle af dem. Uh, nu er det sådan. Uh, uh, alle er agenter i dag, og det har mange som uh, som selvfølgelig gør det godt. Men det har så mange som. Ja, det er problem derude, for det. Det er store penge, og når det er store penge er i gang, så, så, så tenderer det også at blive øh, øh, men Kriminalitet og alt det der rundt omkring, som er farligt for fuldmålen for sådan. Og alt det her med sportswashing, som vi har, og så et, også et stort problem, synes jeg. Ja. Ja. Der er, der er virkelig sket noget øh, mm. siden de lidt mere uskyldige dage selv. Brøndby er jo kommet på amerikanske hænder. Ja. Det har du sikkert øh, hørt. Et, det har jeg. Multiclub ownership, så det er jo også noget øh, af, en, øh, af en udvikling, vi har været igennem. Ja. Mm -hmm. Og den har vi ikke i Sverige. I Sverige har vi noget, som hedder 71 NO, uh, procents regel, uh, som gør, at vi, vi kan blive solgt til en multimillionær uh, amerikansk eller russisk, eller hvad det nu må ja. så, være. Sådan er det. Det er, er der sikkert mange her i Danmark, som øh, ville ønske, at vi også havde haft, øh, men øh, nu er det for sent at løbe kort, og øh, moderne fodbold ruller mm. af sted. Mm. Øh, lad os lige sætte os i, en gang ind i, i tidsmaskinen, Mathias, og skrue øh, tiden tilbage til omkring år 2000. Øh, hvordan husker du skiftet til, øh, til Brøndby, og hvordan det kom i stand? Nej, men jeg jeg havde gjort et et, et, et godt år i i Sverige med med Helsingborg og havde en, en en træner i Åge Harreide øhm, jeg havde også øhm, kigget en del på øh, sammen med min agent selvfølgelig kigget en del på hvad hvad findes der for muligheder øhm, og, øh, og Danmark var et af de lande som jeg kiggede meget på. Og havde du også et, et godt samtale med, med, med Åge, som men som, som sagde egentlig, at som, hvis, hvis du har lyst uh, og synes det er et godt uh, næste skridt i din karriere, så må du gerne følge med til Brøndby. Uh, og, og, så blev det. Og um, noget som jeg selvfølgelig i dag var, og så kigger jeg i bagspejlen, så synes det var en, en fantastisk øh, periode, men også en, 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 en speciel, der kom fra Helsingborg, som øh, kun flytte over sundet. Så, så, men ligesom jeg sagde i starten, det var et, øh, problem med, med sprog. Vi snakkede kun engelsk. Vi svenske så man snakker engelsk. I, og det var nogle selvfølgelig nogle, nogle, nogle forskel mellem, mellem dansk og, og svensk uh, kultur, men ikke så meget. Uh, vi spiser jo rimelig det samme og uh, næsten uh, så kulturen var var fin. Og sen kunne jeg godt lide at uh, uh, den her, kombination kombinationen mellem svensk og dansk uh, kultur, og hvordan vi vi er. Uh, det god, blev god, en god match. Øh, og også nogle af det de tingene, som gjorde, at jeg havde sådan fine år, i Brønnebog i, i København. Ja, hvis du skal. Altså, du kan jo lige, når, jeg, når jeg tænker på dig, så tænker jeg jo en, øh, en spiller med. Øh, altid med med hjertet lidt ude på på trøjen øh, og du kæmpede altid til til sidste men samtidig var du en fantastisk øh, fodboldspiller og det for mig det er ret meget en Brøndby spiller. Altså mm -hmm. det er det jeg gerne vil se fra en Brøndby spiller. Hvorfor tror du at det blev så godt et match mellem dig og Brøndby? Jeg ved ikke, men, men man skal også huske at i starten når jeg kom fra fra Helsingborg, vi havde en sådan jeg havde en rimelig god start, øh, og, men sen efter. Pff, jeg kan ikke huske, hvor lang tid var, jeg, så, så var jeg faktisk øh, rigtig, rigtig dårlig øh, og jeg blev sat på bænken, kan, og, og øh, øh, Så det var ikke sådan øh, nemt, for jeg var også fra en klub, der, der har spillet hele tiden, og, og starten var, som jeg sagde, god i Børnby også, men får den der dip. Og, øh, følelsen, at, at man går fra noget, som er med selvtillid, og jeg har en træner, som også tror på mig, og det gjorde også Åge, men til sidst så jeg husker, når Åge kom til mig og sagde, at Mathias eh, nu er, det, nu er det ikke muligt for mig at spille det mere. Altså, jeg er nødt til at sætte det på bænken. Uh, og nu forstår jeg så. det var det ikke. Det var det ikke godt. <laughs> men, <clears throat> men det er også noget, som du, du er nødt til at gå igennem jo, som, som, som spiller. Uh, og så kan jeg også huske, næsten vendingen var næsten, en, uh, jeg tror du kommer ind på det måske lidt senere, men vendingen var, at vi spillede en, en, en Europakamp i, i Hamburg, uh, mod Hamburg, og jeg så den der Uh, på tribunen det er Jonsson hardcore uh, og så uh, fik lidt selv til lidt det okay det er nogen uh, nogen uh, fald nogen uh, af fansen som som tror på mig og som som uh, som gerne ser at jeg att jag gør det godt igen så og sen derfra så så når det er altid som fodboldspiller, du, du er nødt til at have tillid fra at træne og fra din holdkammerat, eller så, så, er det svært. Så i små, små skridt øh, tog jeg med tilbage igen i holdet, og sådan, derfra så, så, var det, så gik det godt. Ja, du, du, nævner det der som et, som et vendepunkt. Kan du prøve at sætte lidt flere ord på, øh, på det? Og den der øh, fanfraktion, Jonsson, Mathias Jonsson, hardcore Fans, tror jeg de, hed, de sig. Ja, men... Øh... Under den perioden, så, så ligesom jeg sagde, så, så, betyder det utrolig meget bare at se den, men også at forstå, som jeg sagde, at forstå, det var nogen, som, uh, som, har tro på dig. Og, uh, og, det her uh, gruppen af fans blev vi også som kom jeg også tit på, uh, tiden var rumpet selvfølgelig, for det så der har man en speciel gruppe, som, som, som gør det før den, og, og som gerne vil uh, ser det spille fodbold og, og, gør det godt, så det er klart, at jeg er øh, tak nemlig til dem i den punkt der, så det, det, betyder meget der, men desværre har vi ikke nogen kontakt i dag, øh, og jeg ved ikke om det har fundet nogle andre yndlingsspiller, eller hvordan det har det faktisk. Så. Men øh, Mathias, kan du, øh, er der nogen sådan kampe eller, eller højdepunkter fra din tid i Brøndby, som så, står særlig stærkt i, i din, øh, i din hukommelse, ud over det her vendepunkt? Ja, men det er det vel, selvfølgelig er det alt, man husker, når man har øh, vundet mesterskabet og pokaler og sådan der, så det er det klart, at øh, den sidste kampen mod øh, Lyngby, øh, det også var et, øh, et hold, som, som alle skulle slå, øh, og, og få gjort det hjem, på hjemmebane også, øh, øh, specielt men også i Europa, når vi spiller mod Schalke, også specielle kampe med, øh, med at vinde også på hjemmebane, straffesparker, det betyder meget. Og jeg fik også, måske øh, jeg gør et mål, og, og så en, en, måske den bedste form i min karriere, uh, så det er klart, at det betyder meget. Men også spille mod Barcelona og Ronaldinho, og, og se hvor, hvor gode det var, især på kampen nu, der vi havde nul chance, så altså det, de var så specielt. Men, ja. ja. Men mange, mange In... det, så jeg havde nogle gode år, så det er klart, at mange af det her, når man uh, just kom til Brømme staden og, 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 følelsen var, at det, det, var vi... Det var, det var noget specielt, uh, og så når du som spiller og som hold er i god form, og man ved næsten inden kampen, at det her kommer gå godt. Det er også en, en dejlig følelse at have. Ja, nu scorede du jo mange mål i din tid i Brøndby, men er, er der alligevel et mål eller to, som du husker særligt tydeligt? Uh, men det er vel det der mål mod Schalke. Jeg tror, det er Folke, som uh, uh, rammer bolden skidt, så den lander bare til mig, så jeg får score på den. Uh, og så har vi også, uh, jeg tror, det er, uh, Vi åkte op til Aalborg og... Uh, en af de sidste kampe i uh, mesterskabs uh, der, som vi er nødt til at vinde for FCK, er også tæt på os. Uh, og har skåret uh, et, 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 et vigtigt mål i, år, i, i året, uh, som jeg husker det. Uh, eller ellers så var det sådan... Uh, det er ikke noget specielt, mig rigtigt, men, men det, det, selvfølgelig er det som, som angriber, at det er specielt at score mål, men under den her periode, når vi, når vi var gode, så, så var det med, Ja, det var holdet, som, som meget for os, eller for mig også, øh, og har den følelse, at vi, ligesom jeg var inde på tidligere, at vi kom til Brøndby Stadion, så var det næsten, man vidste, at vi skulle vinde. Den der følelse, og har den, øh, var speciel. Men var det ikke også bare meget dig, sådan, som du var som spiller? Altså, øh, du var jo bare først, altså du skød mange mål, men du var først og fremmest bare en holdspiller. Ja, men det tror jeg, og det er noget, som jeg også har, før jeg kom til Brøndby, men også øh, under hele min karriere noget, som jeg, som jeg også på landsholdet, så, så tror jeg også, at det, det har været min, min spids i det her, at, at, kun, eller ikke men, men var en, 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 god holdspiller, med, og sådan, nogle gange også har en, en, en god dag, så jeg mål, eller, men, men også følelsen at gøre holde eller andre, din vil spille bedre, er også noget, som jeg vil disse rigtig, rigtig. Right. Ja. Og øh, nu sagde jeg jo det der tidligere med hvordan jeg så dig som som spiller, det som du altså, øh, gjorde at du krøb øh, ind i, i mit Brøndby hjerte. Øh, var det var det også sådan en bare sådan du var som som spiller eller var der også noget med kombinationen i Brøndby der gjorde at at, øh, at det blev endnu mere udtalt eller kan du kan du prøve at sætte lidt over på det? Jamen jeg tror jeg måske også blev lidt mere udtalt, men også som kom fra Sverige og så kom til, til Danmark og København var noget nyt for mig. Jeg kunne spille i den svenske ligan, og da en svensk som spille i den svenske ligan. Det, det, som det er, men også kom fra, fra et andet land til, til, til var så, så, så var det nødt til at øh, skal man sige, øh, blive lidt mere dansk, og det var vel sprog var en del, men også øh, prøve og, og, øh, få så mange hvad er, gode holdkammerater altså, som muligt, og, og lære kende mere. Og sådan. Der. Så det synes jeg var uh, spændende, og, og sådan, også København som by var så uh, specielt. Jeg uh, kom fra, fra Helsingborg, som ikke så stor by, og jeg, jeg, er fra Ørebro, og jeg ikke så stor by, og kom til en, en, en stor by. Og, men uh, måske den bedste sociale pladsen under min, hele min karriere. Stockholm er også fint selvfølgelig, men København kommer altid, som jeg sagde til det og altid var meget specielt for, for mig og min familie, og især Brøndby selvfølgelig. Ja, og øh, nu, nu talte vi om nogle gode minder før, men jeg, jeg bliver også nødt til at spørge, nu er der gået så mange år, jeg håber det er okay. Øh, ja. Den der kamp, hvor Hjalte øh, score på Brøndby Stadion, den husker mm. du godt. Ja. Hvor lang tid tog det der at komme over den der chance, du, du missede i den kamp? Ja, men det det, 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 er klart, det tog lang tid. Øh, og for det, betyder meget for mig personligt, men også øh, selvfølgelig som, som hold og som klub at tabe mesterskabet der. Øh, for den er en, en utrolig stor chance, jeg har. Og øh, så får det den der, det sidste det vel, jeg ved ikke, hvornår jeg aldrig skår, men det er vel tid, eller det sidste minut, eller sådan lignende, så var det så var det hårdt. Og så får der hele tiden den der... Uh, jeg husker, når vi... Jeg tror, vi spillede mod Silkeborg i den sidste kamp det år der. Og, man, uh, og uh, når man kommer ud i bussen, så, så hører man nogle fans uh, sige nogle ting, som... <laughs> som ikke så god. så uh, sådan er det jo, altså. Uh, Brøndby også en klub, som uh, som betyder meget for mange mennesker. Jo. Altså, så, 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 det, er fint, det, var, det er bare det som sådan det er. jeg, var også, jeg var også en person, som også tog at øh, sætte høj pres på mig selv, og, og, og gerne ville, ville, være på det, på det højeste hele tiden. så det er klart, det var, det var hårdt. Men ja, sådan er det. det. Det går videre. Det er kun fodbold. Ja, der kommer ja, altid en kamp ja, mere, ikke? Ja, det det. Æm, hvad hedder det? Nu har du været lidt inde på dit forhold til fansene, men hvordan hvordan var det sådan generelt for dig at være at være brøndbyspiller? Og ja, du nævner der det her pres, men jeg tænker også at at, at det, det er et fedt pres, øh, og, men også det der når det går godt, så, så må det være endnu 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 federe. Ja, ja, ja. Også, ja, ja, fansen var helt fantastiske selvfølgelig, også. det er også specielt den der og så sangen du får som spiller og Um, kan du stadig huske din sang? Jeg kan ja, ja. høre den for mig. Ja. den <laughs> husker jeg. Jeg var også tilbage uh, og spille en kamp med uh, det nødt til den være med Djurgården i en træningskamp på mm. Bombi, og så, så fik jeg den også. Det var også meget, mm. <laughs> meget specielt med med, <clears throat> med anden trøje og, og, og få den igen uh, og jeg kan huske at min min kammerat i eller holdspillet i Jugoslavien det var, var, både fedt, men også var lidt mærkeligt. <laughs> Æ, så det husker jeg. Ja. Æ, og det var noget, som, som betød meget, ikke kun for mig, det, det betød meget for, for alle spillere, tror jeg, at få en sang. Æ, selvfølgelig nogen bedre end ja. den anden, men jeg, jeg kan godt lide ja. min. Ja, det kan jeg den, også. Øh, den sidder altså fast. Ja. Æm, er der nogle af de holdkammerater, du havde i, i Brøndby dengang, som du stadig har kontakt med i dag? Nej, det er det ikke. Jeg har det lidt med Mikkel Jensen. Øh, når han spillede her i i vores lokale klub Hammarby så så vi hinanden nogle gange, men nu er det ikke nogen, som jeg som jeg snakker med Någon af de svenske spillere, som var det med med Joakim og mm. øh, Christian Dien, som spille sammen, men men ikke nogen af de danske spillere. Det har ikke nogen. Ja, tak, desværre. Hvad, hvad var Brøndby for en for en klub, der du var der, hvis du skal prøve at beskrive lidt sådan Stemning i klubben, altså det er måske også et lidt ledende spørgsmål, fordi der går jo ikke så mange år fra, øh, fra du rejser, går der jo øh, nogle år, så begynder det jo at ramle mm -hmm. fuldstændig. Mm -hmm. øhm, var, var det noget, I kunne mærke allerede der, der var noget på vej, eller hvad var Brøndby for et sted at være på det tidspunkt? Det var ikke noget, jeg kunne mærke. Altså, når jeg var der, så var Brøndby en, en, en skandinavisk stor klub, virkelig, og det kunne også uh, se ud for en stadium og, og alt det der kontorer og, og, og alt faciliteterne rundt omkring, med, med alle det der træningsbanen det var jo noget, som jeg ikke var helt vant til. Altså, jeg kom fra Ørebro og Helsingborg, så havde man måske to træningsbener eller noget sådan der. Mm. Uh, her var det jo så 10, 15, 20. Uh, og en, en, som jeg sagde, en, en fantastisk stadium Nu er den en, en mere fantastisk klub. Uh, der er sket meget. Uh, mm. uh, men... Uh, Yeah. så Brumbis, for mig var Brumby en klub, som var en af Skandinaviens største og bedste under hele min karriere. og fik også vindmesterskab vinde kalen og pokalen og spille Europa og, og, alt det der, som, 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 man gerne vil. og det er klart, nu, nu gik jeg fra Brumby til, til, Norwich for at spille i Premier League, som betyder meget, men jeg havde nu også så her hvis det var muligt at komme tilbage til Bromby efter Norwich, så har jeg jo gerne gjort det, det tror jeg, men uh, den mulighed var ikke der, så så blev det Stockholm, og jeg har haft fantastiske år her i, i Djurgården også, uh, så det er ikke noget, som jeg fortryder, men uh, uh, det er klart, uh, under min, hele min karriere, så er, kigger man tilbage, så er det naturligt, selvfølgelig, det, så er det... Det, åren, det det sidste år i Brøndby, som, som tidede utrolig meget før mig, og, hvad sker der var på, på, toppen af min karriere, spillemæssigt, og, men også øh, den klub, som jeg, det følelsen har været meget, meget speciel. Ja, du, var du hjemme i Brøndby? Ja, det var jeg, virkelig, virkelig følelse, jeg var virkelig hjemme. Øh, und, øh, fra næsten første dag til, til, den sidste. Så... Ja hvem var sådan de vigtigste personer for dig i Brøndby? Det kan være holdkammerater, det kan også være, være andre ansatte i klubben. Hvem var, altså, var vigtige for dig? Som du siger, der var også nogle hårde perioder, for eksempel. Yeah. Hvor der, der, der finder man også ud af, hvem, hvem ens venner er, kan man sige. Ja, selvfølgelig. Jeg tror også, det er nemt at se alle mine holdkammerater og træne også, men, men sådan, sådan var det. Jeg er også en, en person, som har nemt at komme ind i en gruppe og, og Øh, måske for øh, forandre mig øh, til at være en en, øh, si, en, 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 holdspiller, men også i, i, i den gruppen der var prøver at, være en, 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 altså en, god menneske øh, sammen med de andre. Øh, men det er klart, at Åge, som tog mig til Brømby, han betød mig i Helsingborg, han også mig i starten til, i, i Brønby, øh, for Kom ind i hallen og kom ind i klubben og kom ind i og, og, og spille fodbold. Så sen, at det gik sådan sådan dårligt en, en periode og øh, så kom vi Tom ind. din øh, og som med et Stort til Brøndby hjerte og som betyder meget og så også med, med med Faxe og med med Michael, øh, som som var min sidste træner der det er også noget som betyder meget at få en sådan i hvert fald andre af dem en, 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 en legendar, men også faktisk også en legendar i, i, i mange måder jo. Altså, øh, men også meget specielt øh, at have to, to så store spillere øh, som træner, det betyder også meget, og måske game i det der, det sidste til at komme videre. Ja. Æh, så, det er mange mennesker, som har betydet meget for mig, og det er ikke nogen, som jeg kan sige, som var sådan der... Mm. Uh, en, en dårlig person, altså det er en stor familie. Jo for mig var det Brøndby en stor familie. Og så, uh, men du, hvordan er dit forhold til, til Brøndby i dag, sådan i din, ja i dit liv? Du, du følger med? Ja, jeg, jeg følger med, men kun resultatet. Jeg har kun, uh, jeg tror jeg var på, på brøndby Staten to gange efter jeg en gang så spillede jeg med et andet hold og så var jeg så at uh, Brøndby tabte mod FCK i et, jeg her er det, det mange år siden nu. Uh, så desværre så... Men så, så holder jeg... Jeg følger dem, hvordan det går før dem. Uh, og, men det er det eneste, desværre. Uh, men jeg håber at komme tilbage og se nogle flere kampe. Måske efter den her interview her, så... Jeg vil i hvert fald sige, nu har du en, en invitation, ja. uh, og så er den fra mig, og så må du jo uh, så må du lige skrive, når det, når det passer, at komme til, uh... Det gør jeg gerne. Ja. Den tager jeg, Absolut. Godt. Hvad hedder det? Um, hvordan har du så fuldt, altså når man følger en klub på afstand, som man, som man holder af, det der med at se, nu tænker jeg jo også fordi, at det er jo noget, der har påvirket os rigtig meget. Det der med det missede mesterskab i i 2018, jeg forestiller mig også, det var en historie, der nåede til Sverige, måden det mm. skete på. Mm. Og så da Brøndby endelig kommer tilbage øh, her for nogle år siden og vinder mesterskabet efter 16 år. Mm. Øhm, hvordan, hvordan har du fulgt den der periode? Fordi jeg, jeg tænker heller ikke, at du havde forestillet dig, at der skulle gå 16 år fra 2005 til, til det næste. Nej, det er var så utroligt specielt for en klub så, som Brøndby, altså 16 år det er lang tid øh, og men, men min det, oh, det er klart jeg har, har følt med øh, men det kun jeg synes, som jeg har kigget meget på resultatet, hvordan det går for dem, med i, selvfølgelig i, i kampen mod FCK som er specielt men også så det er, at øh, hvordan man øh, kommer i tabellen og, øh, og men, men jeg har ikke øh, min, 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 følelse for klubben kommer altid at være der, men, men, jeg har også haft et, et liv. Æh, der, når jeg stoppede 2011 her i Stockholm og i Djurgården, så var jeg også jeg var utrolig færdig med fodbold den øh, dengang. Så det gik også et stykke tid, når jeg... Øh, jeg var ikke særlig fodboldinteresseret. interesseret jeg kigger ikke, ikke på fodbold, øh, og jeg... Følelsen var ikke der. Jeg var jeg ville vil prøve noget andet. så med det sagt, så, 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 den eneste måde for mig, at, og, lidt sådan mit, mit, min drømme var kun at se, hvordan det gik for mig ja. i nogle kampe, og, og i nogle tabeller, så, hvor, det gik, når, når, året var slut, så gik jeg, okay, det gik sådan her, det bliver nummer fem eller fire, ja. uh, og, men uh, men selvfølgelig også så den event var det 2000, 2001, eller uh, 2020, uh, uh 2021. Uh, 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 uh. uh. uh, mm. Men, men liksom jag kan också bara förstå vad uh, i som, som är, på plats i, i de här åren. Vad det är <laughs> <Det er> hårt. <laughs> så så for mig var, var det sådan okay at var i Stockholm så under den periode, øh, selvfølgelig. Men øh, øh, så, så jeg kan ikke se, at jeg har fulgt med sådan følelsesmæssigt alle de her år. Det har jeg ikke. Øh, men, øh. men det er interessant det der med, at du siger, at du var, du var sådan helt færdig med, mm. med, med, fodbold. Var der sådan mm. en mm. Fordi jeg synes, at man, det, det, er tit enten eller, synes jeg, når, når, når når fodboldspillere stopper karrieren, enten så skal mm. de bare direkte i gang med at blive træner eller ja, ja, agenter ja, ja. eller ja. sportsdirektør eller så er så, så man bare så man bare med. Du var med. Mm. Mm. Ja, ja. jeg var fuldstændig med, øh, og det har også øh, gået en uddannelse i handelshøjskolen her i Sverige og fået en sådan Ekonomi og Uddannelse som, som også gjorde at jeg var færdig med fodbold og gerne ville ind og se hvordan man kan. Uh, hvad finns det på den anden siden som også kan være det kommer aldrig være noget i, min, i mit liv nu som, som er är komme ind på et fullsatt stadium i Brøndby Stadium eller den kan jeg ikke uh, komme tilbage til okay. uh, men stadigvæk så findes det ting her som jeg der jeg lever og har det i dag som, som stadigvæk giver mig sådan med passion uh, og uh, men uh, så so, so, det er klart det, uh, at uh, følelsen var sådan uh, færdig med fodbold uh, det gjorde som at nemme og kom derfra uh, sen tog det nogle år men men jeg har nog min, min, med Malte og med Melke de de bliver ældre og de kigger meget på Premier League så bliver det også uh, sådan, også for mig at se fodbold sammen med dem uh, så kom det her følelsen tilbage og som jeg siger så så sitter jeg i bestyrelsen nu i, i og har det, det synes jeg er helt perfekt. Jeg ser alle kampe på hjemmebanen, og jeg ser nogle uh, -kampe, og jeg ser også Superettan med Landskrona som Melke, og ser også jeg ser og så, <clears throat> uh, jeg mener, at det måske fem kampe om ugen, så, så ser jeg den ikke live, men jeg ser meget fodbold, men især alle svenskerne Superettan. Uh, nogen Premier League og øh, ikke så meget dansk fodbold desværre. Jeg så, Ej, land... det må vi... Nej, Lancelot ser jo de er det rigtig godt og tillykke ja. med det. Til... Tak. Ja. ja. Og, der, og så, er vi, og så er vi stadigvæk danske nok til at brokke os over at vi ikke helt synes de spiller <laughs> godt nok, <laughs> <laughs> undskyld. Ja. Det er fint. Ja, vi har det svære her, i jo med, med landsholdet, Men sådan det. Ja, men du havde jo også en stor karriere for det, for det svenske landshold. Ja, det var det var fint absolut, øh, øh, så jeg fik jo var med i nogle to VM og et EM, øh, som var meget meget specielt. Så, ja. Ja. Øh, vi har jo, øh, vi har, øh, øh, eller det er faktisk det er faktisk ret øh, en, skal jeg sige breaking news der er det ikke men det er ret utroligt Vi, Brøndby har jo faktisk ikke en svensk spiller i truppen øh, lige nu nej det er første gang i al den tid jeg har holdt med Brøndby mm. der, er, der ikke er, der ikke er en svensker i øh, i truppen men der har jo været mange gennem gennem tiderne og jeg kan huske for for nogle år siden da, da Simon Tipling han skiftede mm. til til Brøndby mm. der lavede jeg et interview med ham og så begynder han at tale om dig Øhm, fordi I nåede at spille sammen i, i et enkelt år i, i Djurgården. Ja, yeah. ja. Yeah. Han, var, han, var, han sagde, at han var meget ung og på bænken. Øh, og du præcis, var ligesom... Nogle ligesom spillere igen. og ja. meget, meget talentfuld. Uh, så... Men, ja, for øh. ham var det, var det jo specielt, at han fik i Brøndby nummer 12. Fordi du ja, det havde jeg ikke. Det, det, så jeg, når du skrev til mig, at det var specielt. Og det vidste jeg faktisk ikke. Uh, men det, det er klart... Uh, uh, Simon er også en, en fin, en fin fodboldspiller, men også en fin menneske, jo, så med også et stort jordshjerte og brøndbyhjerte, så det, det betyder meget. Uh, men det var lang tid siden, jeg snakkede med ham så, og så ham, så... Uh, men uh, ligesom jeg sagde, det betyder meget uh, selvfølgelig, at han, han, synes, at det var specielt for ham at få nummer 12. Så ja. Har de, de, de fleste årene i Brøndby. Uh, ja, er du skiftet til 10'eren på et tidspunkt? Lige præcis, og det var, når Mikkel og Faxe kom ind, så, så blev det nummer 10. Ja, det... ja sådan er det. Men jeg, jeg <laughs> ja, tænker, jeg tænker at med situationen er nummer 12. I, ja. min, i mit, ja, det, så er det sådan, det er nummer 12. Min også. Det var... ja, og har også nummer 12 i, i Djurgården, så... Det, så det, det så... blev det et særligt nummer for dig? Jo, men selvfølgelig blev det det. Altså, absolut. Og når jeg fik... Øh når det var, var muligt at få den i Stockholm eller i Djurgården, så var det ikke, var det ikke et spørgsmål, så var det, den ville jeg gerne have. Mm. Ja. Mm. Mathias, når du ser tilbage på din, på din karriere nu, og tiden i Brøndby, hvad er du mest stolt af? Uh, ja, hvad er du mest stolt af? Jamen, jeg tror, jeg er mest stolt af, at, at uh, ligesom jeg sagde, det betyder meget at komme ind i det her hold og, og prøve at blive blivet dansk, fordi det var en, en, en ting som gjorde det, at jeg kom tæt på min holdkammerat og tæt på mit hold og på, på, tæt på klubben. Jeg tror at uh, også det, jeg kan også lide det her man også ikke kunne have kontakt med med sin holdkammerat eller sin træner. Det var det var så nemt at komme op på på kontoret og, og snakke med alle der og i i, i og, og alt det der rundt omkring som blev en men andre familie, uh, det, det tror jeg, at, at uh, uh, og så selvfølgelig, at det også spillemæssigt uh, det sidste år i hvert fald, gik, uh, gik godt, og man fik være med og, og, og vinde sammen med, med sin, <coughs> sin venner. Det, det kommer altid at betyde meget. Uh, og, og så igen, når jeg kigger tilbage til min uh, karriere, så er jeg i så også specielt, fordi det var jeg på Måske den bedste plads og den bedste periode i min karriere. Så det kunne meget godt være noget specielt. Det er det. Ja. Øhm, da jeg, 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 jeg kunne ikke lade være med at skrive på Twitter, jeg skulle lave det her interview. Fordi som sagt, det har været meget. Jeg har virkelig glædet mig meget. Mm. Øhm, og jeg har aldrig nogensinde fået så mange tilbagemeldinger fra folk, som har det ligesom mig. Altså hvor du har været en vigtig figur i deres øh, forhold til Brøndby og til fodbold og så mange mennesker, så, hvor du har sat et aftryk, øh, er det ikke også noget, der gør? Altså det er jo svært at vide selvfølgelig, men er det ikke også noget, der gør en stolt at vide, at man har, at man har gjort det der, sat et aftryk i folk på den måde? Ja, selvfølgelig er det det, og det er, jo, det utroligt at høre det sige det. Altså, så, og, så, tror jeg også, det, er også specielt for mig som, som svensker at få høre det, for det betyder meget for mig, uh, fordi som dansker skal man måske forstå, uh, at man, man er en, en, en med uh, ja, men, men, men for mig som er svensker også, at, og, og høre at det mange, som synes, man har gjort noget godt, så, så selvfølgelig at uh, det betyder meget, utrolig meget. Uh, vi har også den, den, samme følelse den for, for med som klub. Uh, at det betyder meget for mig, men jeg kan det tilbage. Så det glæder mig meget. Um, er der noget, du synes, vi har glemt at, at tale om? Nej, uh, det, det, synes jeg vel ikke. Og jeg glæder mig til og den... Uh, du inviterer mig til til stadion, og jeg lover, at jeg skal virkelig uh, kigge i min kalender, når det er time til at tage mig til København, og især til, til Vestegn og til til Brønby Stadion. Det gør jeg gerne. Jeg finder nogle, øh, nogle oplagte kampe i øh, i foråret i mm. 2024, hvor mm. øh, forhåbentlig du kan du kan få det til at passe ind og komme ja, ja. til til en af dem, og ja, så øh, det kommer det gør ses ja. på øh, på Brøndby Stadion. Er der noget, du vil sige til fansene her øh, til sidst? Du har en direkte pipeline til dem nu. Nej, men det, det glæder mig at se dem igen, og det glæder mig at få den der sangen igen, når jeg kommer. <laughs> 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 ja, Mathias Jonsson. Hvad det, sådan her? Mathias Jonsson. Hey! Nu fik du den i hvert fald her. Ja, det er fint. Det var fint at høre den igen. Hvor lang okay. tid siden? Ja. Ja, det er også lang tid siden, jeg har sunget. Men det var, Mathias, det var, en, det var en stor fornøjelse at få lov okay. til at, at interviewe dig til, til Brøndby mm. alt det bedste til, til dig, familien og til, til Djurgården. Og så i vi på stadion i 2024. Det gør jeg, Samme til Så hilsen